Hvad følte eller tænkte du, da du gik igennem den? Det er de hjem, så fik jeg bare den der følelse af, ligesom, at der var et eller andet, der bare hele tiden ville hoppe ud foran mig, bare sådan skræmme en eller sådan noget. Men begyndte sådan at blive helt fandt en fand, eller bare en lille smule for usikker, fordi man gik hen og sådan, ja det her, hvad sker der? Men det heldigvis sker der ikke så meget, men det gør egentlig lidt nervøs, når man går igennem for sådan første gang. Ja. Det er bare sådan, jeg vil ikke sige, at det er lidt sjovt, men det er i hvert fald meget interessant i hvert fald. Hvilke sanser fik du i spil? Med ens syn kan nogle gange også blive forvirret, for når alle de her mørke farver, det forvirrer ens simpelthen form på, man kan se, man bliver nødt til at sådan prøve at mærke sig igennem hele tiden, og sådan, og man kan da ikke sådan rigtig sådan høre sig, fordi der er alle de her tæerne, gardinerne er rundt, og alle de her vægge, så også, men det er, hvor man får bare ligesom, man lige skal gå rundt i mørke, men det er ikke sådan rigtig svært, men det er føles meget anderledes i forhold til, at man bare gik normalt igennem den her gang.